Vi er så klar til at skal installere vores programmer ESP500, og for at gøre det, så går vi lige på, tager en kig på den, går ud og finder den på nettet, olimex.com, og der skal vi ind under udviklingsbord, og ind under udviklingsbord, der skal vi ind under AVR, det er en AVR-programmer, vi skal have installeret. Og den er AVR ESP500, som vi gerne skulle have liggende, som du gerne skulle have liggende foran dig nu. Hvis vi tager en kig på den, så ser den jo sådan her ud. Og det den gør, det er, når vi nu i de næste moduler får lavet noget software, og vi skal det programmeret ud i en mikrocontroller, så er det lidt bindeled imellem det program, vi har lavet, og så til at brænde ud. Og den stik der, den passer i de mikrocontroller bots, som vi har. Den stik her, den skal vi have en stik imellem og i USB-porten. Den skal vi ikke sætte i endnu, så vi skal have en kabel liggende, men den venter vi lige med at sætte i. Fordi det allerførste vi skal have gjort, det er simpelthen, vi skal have noget driver hentet. Og ved at klikke på den der USB drivers, så får vi at vide, at vi kan hente den, og så gemme den. Og det har jeg så gjort i forvejen for lige at snyde lidt. Og så har jeg så endda gjort det, at jeg har smidt den i en map her, en zippet-fil. Og det der er så vigtigt, at lige huske, hvor man gemmer det hen. Fordi når man så har de zippet-fil, så skal de pakkes ud, og jeg har pakket dem ud i en, der hedder Olimex her. Det næste vi så gør, det er, at vi plukker kabel i USB-porten, og så kommer Windows-programmet og siger, at den vil gerne automatisk søge efter nogle driver til den. Men vi er klogere, vi har selv vores driver. Dem har vi liggende der, altså den kommer så med sådan en her, den kan automatisk. Men vi har jo snydt den. Vi har den lige med liggende i den map der. Og så skal vi så fortælle den stien til mappen. Tryk på næste. Og så siger den så, at det kan den ikke kende, men det skal den. Så vi siger, at den skal installere alligevel. Og så har den installeret driver. Og vi har en programmer, der er klar til at blive brugt. Så mangler vi bare kan lave noget software på computeren. Vi mangler at få noget hardware sat op i den anden ende. Så er vi i gang. Slut på denne lektion.